Jeg hedder Anne Seidli. Jeg er gået i storproduktionsmode i dag sammen med min fotograf, Michael Thomas. Jeg har lavet en masse ting her, som er billige, og som er nemme, og som er hurtige, og som er super sunde. Så det eneste, jeg mangler her, det er en rockersalat. Og rockersalat, det har altid klinget temmelig kedeligt i mine ører. Det er det måske også, men en rockersalat er samtidig en meget, meget nem måde at få nogle friske grøntsager på, som har beholdt alt saft og kraft i sig, fordi det ikke har været varmet op. Rockersalaten har så også den fordel, hvis man har en køkkenmaskine i hvert fald, at man faktisk kan rive den på den fine rive. Og det vil sige, jeg hører faktisk i min konsultation, at argumentet, jeg har ikke tid til at spise grøntsager. Det tager for lang tid at tygge sig igennem det der bjerg af grøntsager, du siger, jeg skal spise, Anne. Og den, jamen, det kender jeg da godt, altså, fordi jeg har heller ikke særlig lange frokostpauser, selvom jeg planlægger dem selv. Så en måde at komme omkring det på, det er, at man laver en rockersalat, og så man river den på den helt fine, så skal der ikke tygge særlig mange gange. Så er der så nogen, der vil sige, hvorfor juicer du så ikke bare de her grøntsager? Og det gør jeg ikke, fordi når man juicer sine grøntsager, så får man kun sukkersaften ud, og alt det, som sukkersaften er pakket ind i, det bliver faktisk leveret som affald i den anden ende. Personligt synes jeg, det er synd og skam, fordi i alt det såkaldte affald, det er der vitaminer, mineraler og alt muligt andet godt er placeret. Så lad være med at juice det. Det er også en dyr måde at få sine grøntsager på. Jeg har bare taget sådan en tilfældig pose blandet rødfrugter ned fra supermarkedet her. Der er noget pastinak og noget rødbede, og så er også nogle æbler og gulerød og sådan nogle sager her. Og så ryger jeg det over i køkkenmaskinen. Jeg skal lige vurdere, hvor meget. Jeg tror, jeg skal have 2 mere af de hvide. Og det er sådan bare helt visuelt. Det må egentlig også gerne se lidt kønt ud, ikke? Og nej, jeg skræller dem ikke. Det er noget værre noget. Men det er faktisk fordi, at i skrællerne her, der sidder alle de allerbedste ting. Og de er vasket og fuldstændig fine, så de ryger i maskineriet. Så nu tier jeg stille, og så larmer maskinen. Så, slut med larmeriet. Så skal det her over i en skål på en eller anden facon. Vi tager også lige enderne nede her. Det kan godt være, at de ikke er så kønne. De kan få lov at ligge hernede på den, ikke? Sådan. Og så ud her. Hvis man nu er rigtig snedig, eller man har børn, der synes, det ser skægt ud, så kan man jo vælge at rive de her rødfrugter en farve ad gangen, og så simpelthen lave sådan en træfarvet, der ligger i lag. Jeg har også gjort dengang med mine unger, at så har jeg taget et champagneglas, og så har jeg fyldt det op med sådan noget råkost her. Stribet. Det synes de har været mægtigt. Sådan der. Nu vil jeg lige tage et par handsker på, som den gamle sygeplejerske jeg er. Og der er noget med noget hygiejne. Plus der er noget med, at man ikke gider at misfarve negle. Så jeg har lige snydt her, og jeg har revet noget citronskræl fra en øko-citron selvfølgelig, og så har jeg noget citronsaft. Det kunne lige så godt have været appelsin. Nu var det simpelthen bare lige citron, jeg havde i køleskabet. Så for at det ikke bliver for surt, får det lidt agavesirup. Og så hvis man påtænker, at det her det skal være sådan et måltid, der kan stå sådan lidt alene, så skal det altså også have nogle ordentlige fedtstoffer. Så et ordentligt bløb her med den gode olivenolie. Sådan. Og så for at give det sådan en lille smule finurlighed, så får det også lidt kanel. Og en lille smule. Og så kunne man godt gøre det her med salatbestikket, men det er altså noget nemmere at stikke poterne ned i. Så det får lige en gang massage. Og så blander jeg også altså alle de her fine farver, som der jo egentlig var. Jeg kan godt lide pink, så det her det er også godt.
Så godt ned i bunden og have fat her. Så er det jo heldigt, at jeg har stået i køkkenet hele dagen i dag. Fordi det her kunne godt være lidt kedeligt, hvis det bare var en selvstændig ret. Det ville heller ikke kunne gå ind og gøre det godt nok. Man ville simpelthen blive rasende hurtigt sulten igen her. Så vi er nødt til at gå ind og have nogle proteiner. Og vi er også nødt til at have lidt mere smag, så det bliver lidt mere interessant. Så vi er heldige, at jeg har ristet hasselnødder. Jeg har ristet butt beans. Jeg har ristet serrano-skænke. Så allerede her, hvis jeg bruger halvdelen af de her butter beans i en portion råkost, og drysser mig lidt af det, og drysser lidt af det, så har jeg en fantastisk frokost. Eller en aftensmad. Og jeg har her ved siden af et rødfrugtsfad og en kål og kødgrøde. Så storproduktionen her, det her kunne have været lavet på et par timer en søndag aften. Så havde der været mad til de første, i hvert fald 4 dage i ugen. Man kan også gøre det, at man smider tingene i fryseren her, så har man til nogle travle dage på et andet tidspunkt. Så nu vil jeg ikke stå og lave den her fantastiske tallerken. Det tror jeg næsten, I kan regne ud, hvordan det kommer til at se ud. Så tak fordi I kiggede med. Og husk at være bare en lille smule sund. Måske ikke altid, måske ikke hver dag, men bare en gang imellem, fordi det virker. Hej igen!